Hej og velkommen til Uffes Verden, dag 16. Jeg vil gerne lige sige, at jeg ved ikke, hvad fanden det er med det her hår, men det ligner lort, hver gang jeg er på den her skærm. Og når jeg kigger mig i spejlet, så ser det skide godt ud. Jeg ved ikke, om det er det her kamera her, der er et eller andet, der er helt galt med det. Det er også skide meget. Nå. I dag er der kraftedeme blevet skrevet jokes, og vi er slet ikke færdige nu. Jeg sidder sammen med min gode ven, Lars. Ej, nu skal vi prøve at sige det, men vi kender bare Lars Bisgaard, så er det fint nok. Og vi er på vej ind på Comedy Zoo for at prøve en masse jokes af. Og han er skarp ved havelågen. Jeg har været lidt træt i dag, fordi Texas han er vågen et par gange i nat. Men jeg var oppe og få en halv time på øjet, og nu er jeg klar. Nu er jeg fandme i gang. Og vi kommer til at snakke om ting. Det der med at spytte på ting. Altså når man sådan tager for eksempel sin hånd og siger puff. Og så tager babyer eller små børn, og så bare tvært ud på dem, hvis de spiser soft ice eller is. Om det er okay? Og vi synes, det er okay, så længe man gør det på sine egne børn. Vi mener ikke, det er så godt bare at snotte på andre børn. Og vi snakker også om, at det er okay at spytte på sin egen hånd, men man må ikke spytte direkte i hovedet. Og så bare, altså bare sige, du har lidt soft ice. Og så bare tvært det af der. Altså man skal ligesom spytte på sig selv først, før det er okay. En af de ting, vi har diskuteret, så vi var ude i sprog. I sprogets verden, og fordi jeg kan huske en gang, at jeg var i Sverige, det er mange år siden, jeg var ikke særlig gammel, og heller ikke særlig god til sprog på det tidspunkt, og jeg møder så en ret lækker pige fra Malmø, som siger, hun kan ikke sige Uffe, så hun kalder mig bare Ulf. Siger, Ulf, knuller mig i hækken. Og der bliver jeg lidt forvirret, fordi jeg tror, altså jeg ved jo godt, hvad knuller betyder, men jeg ved jo kraftedeme ikke, hvad hækken betyder. Jeg finder sig ud af DNA-sex. Jeg tror bare, at det, altså det er rigtigt, at det er røven, hækken, det betyder røven på svensk. Så jeg løber jo fandme rundt efter en ligusterhæk i Malmø, og jeg kan ikke finde den og spørge, om det er okay med plankeværk. Jeg tænker så, fuck it, vi vil bare forsøge. Så jeg møder op hos hende med en grensaks og er klar til at knulle af hækken, og det finder så ud af, at det slet ikke det betyder. Men man kan sige, at efter at jeg siger, så er jeg faktisk rigtig glad for, at jeg havde en grensaks med, for det er lige nærmest en busk, der var kraftedeme hård alle steder, mand. Bum! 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 Det her, det er tidlig stadie, det bliver bare pusset af. Så har vi så kigget på, hvad der er godt at score med. Og der fandt vi ud af, at hundevalpe, er der sindssygt, mand. Det er noget, tøsser kan lide, og det er lidt mærkeligt. Fordi at man render rundt i parken med sin lille hund, det har jeg set, ikke, piger i Kongens Have, alle de der store mænd med deres små hunde, der render rundt der, ikke? Og det vi bare ikke kan forstå, det er pigerne, der ligesom siger sådan, ej, prøv at se ham, der kommer der, han har måske en pose med lort i lommen, hvor er han bare kær? Og så vil jeg også bare sige, dreng, hvis der er nogen, skal ud og prøve det, det er ikke alle kæledyr, det går med. Hvis du for eksempel kommer gående med en kat i snor, så vil den samme pige tænke, homo. Hvis du for eksempel kommer med et akvarie med guldfisk i, med en på Victor, vil de tænke, weirdo. Så man skal, altså, det vil heller ikke virke, du kommer gående med en hest ned ad strået, og du kommer sådan, hvad så tøsser? Ja, det er kobber. Det bliver også meget hurtigt tungt i hesteposer, hvis du skræmmer rundt og samler op efter den. Så vi har fået rigtig mange idéer ud af ærmet i dag, i hvert fald tænkt på sure på det meste af. Vi har skrevet noget ret sjovt om børneregler, som jeg ikke vil komme ind på nu, da det nok helt sikkert bliver noget til showet, så det skal være en surprise. We like surprises? I think so. Lyden hurtigt var forbi Nora morgen i dag, og Anja Stensig var efter mig lidt. Hun var ikke, ved I, hvem hun er? Det gør jeg nok ikke. Men sød pige, der har lavet room service. Og room service, tag syd på. Jeg ved ikke lige, hvad der skete med tag vest på, øst på og nord på. Jeg ved ikke, om der var penge i budgettet. Men hostlede Anja og BS på afvej. Og nu laver hun Anja og Nova på afvej. Eller hun laver Anja og Radio Nova. Altså det der Godmorgen Nova. Og det er sjovt, det der med Anja Stensig, for hun er sgu meget lækker pige, men hver gang formår hun så at lægge sig op af nogle stærke mænd, der er helt vilde med at skyde dyr. Der er heller ikke meget forskel på Dennis inden for Nova Morgen og B.S. Christiansen, hvis jeg skal sige noget. Er der sindssygt? Det er jo ligesom at se på to dropper vand. Uffe er ude, Roger and out. Ha' en god aften. Der er mere sjov spas i morgen.